fald tilbage. Vinkel, Erik! Hvad er Erik? Det var fandme sjovt, fordi den gik jo hen over første gang til. Det er fandme panden der. Hvis ikke, er jo fandme ikke sikker. Gæber, der er også gæster derude. Ja, der er gæster ude bagved. Det var godt, Gabel. Hvad så? Er der noget slæv på? Nå, kommer der grågæs ind nu? Ja, men det er... Tag den der også, Gabriel. Eller kan du godt bære den? Kommer to ind nu. Kommer lige på stive vinger ind, lige foran os her. Nu! Ej, det stod op på, mand. Jeg fik en. Ja, ja, hvis kan anden, den er anskudt. Jamen, den lægger sig godt, ikke? Kig lige efter den, den kan ikke klare sig, den der. Tror jeg. Skal vi løbe efter den, eller? Nu er vi inde på hele korten. Så du ikke, de slog af, jo? Jeg sagde jo først nu, da de slog af. Gabber løb ud, Hans. Men bare pas lige på, at Gabber løber nu. Ja. Den der, den har der lagt sig derude, ikke? Den er faldet ned helt derovre, hvor vi skal hjemme af bagefter. Ja. Ja, det var godt, Gabriel. Kom så, på plads. På plads. Vi får det varme. Ja, det var godt. Det var godt. Jeg skød til den samme. Hvad så? Jeg skød den der. Den mund, han laver. Bare smil almindelig. Hvis nu jeg tæller til 3, så siger du bare så siger du bare is. Så kommer man nemlig til at smile lidt. Kan du sige is? Is! Is! Ja, sådan. Det er meget bedre, det her. Det er vores gået sammen. Ja, det er godt. Stephanie, det var rigtig, rigtig godt med din splint. Der har man en ny kaliber 20. Ja, det var rigtig fint. Den passer ligesom bedre dig, ikke? Jo. Den døde jo også lige i knaldet, så det var godt. Ja, det var. Og hvad siger du, det er din anden gås, eller? Ja, det er min anden skuttegås. Sikre gås. Sikre gås. Den var bare ikke. Måske tre. Den var bare. Det er fordi, man er jo flere på gæstene nogle gange. Og den døde med det samme, ikke? Jamen, den ryste bare lidt. Ja, det gør det. Tillykke med den. Og Gabriel, han var så god at abortere den for mig. Ja, det klarede han jo også rigtig flot, kan jeg se. Det kan vi tydeligt se på filmen. 5-årige Gabriel, han er med på jagt. Det er min første gode jagt. Det er ikke stort. Jeg er nu bare med, ikke også? De penge har vi til næste år.